Halløj og velkommen til den her sådan, video, hvor det er, at i dag der spiller jeg lidt Doom med Fondok. Og det startede godt, og så gik det sådan lidt ned ad bak derfra. Og Fondok kan ende sgu med at blive lidt småtiltet, det gjorde han da. Og det gjorde også sådan lidt til sidst, men ikke sådan vanvittigt meget. Han var helt stille til sidst, fordi han har sgu nok fået nok af det spil. Og det forstår også godt, fordi det er så random for det, altså lige for tiden, det er helt vildt. Altså, de skal fikse et eller andet. Jeg ved ikke, hvad de skal fikse. Der er mange løsninger. Men et eller andet skal gøres noget ved. Men ja, så vi tager nogle duo games, og så slutter af med et enkelt solo game, fordi jeg skulle lige finde de der, i den her sæson, der er sådan noget, der hedder Fort Bites, nogle ting, man skal samle, så man så får styles til f.eks. hende her. Man kan se, jeg har noget orange tøj nu, fordi jeg har samlet en vis antal af de der. Så dem var jeg lige ude og samle et par stykker efter, og så spiller jeg lige et game færdig, men fik jeg et win? Nej. Hvorfor fik jeg ikke et win? Fordi modstanderen havde en drumgun og en RPG. Så ja, sådan er det jo. Det sker jo altid. Så der var jeg lidt tiltet, fordi altså, folk kan bare holde i bund, og så vinder man. Det er jo der ikke noget, der er ikke noget skill i det mere. Men hvis man vinder, så skal man sidde og campe og håbe på den sidste hallo. Altså, så kan man sikre sig at vinde på den måde, men det er virkelig bare kedeligt. Så ja, jeg er ikke så stor fan af det at spille lige for tiden. Men jeg skal, ja, jeg spiller stadigvæk. Og ja, er det en god ting eller ej, det ved jeg sgu ikke. Må ikke de bliver fikset. Der snakker om Heavy Shotgun kommer tilbage, det kan være det helt lidt på det hele. I don't know. Undskyld for den lange intro. Det skal jeg nok lade være med en anden gang. Men lige inden jeg gør det i videoen. Kode kører ind i itemshoppen, så I sørger med dig. Så kan I have det her skin. Og ja, ja jeg tror ikke. Jeg synes ikke, det er sådan en rigtig fed skin. Lige for tiden, der var mange lige træk. Og købe en masse, og så har der bare været skrald nogen lige siden. Og det er også fint nok, så bruger jeg ikke så mange penge. men lad os komme til videoen. Så jeg kan godt forestille mig, hvor irriterende det ville være i World Cup. Og ja, for fanden. Jamen også bare det med, specielt med shotgun, for den har de jo spillet med hele tiden, og så lige pludselig så den sgu bare væk. Ja. Præcis, Witch. Men vi skal nok få en victory. Ej, må ikke, vi kan godt gøre det. Du har fået din første, ikke? Jo, jeg har fået et par stykker. Hvad med solo? Jeg har ikke fået nogen solo vent, nej. Jeg fik et win i duo i går med 14 kills. Ja, det var en dårlig. Det var ikke så dårligt. Jeg sidder to mand hernede. En er low, en er nok. Nice. De er døde. Nå, super. De var kæmpe bots. Kæmpe low der. Nå, 115. Folk der lander på mig. Han har øjet en. Okay. Lige ham med ved. Han var i fjerne. Han har en busk. Ja, teknisk skader ingenting. Det er dejligt. 40 skader jeg ham i hovedet. Og den er ja. Ej, så tager den. Okay. Og det forvirrede ham. Han er laser. Han er knocked. Nice. Bøste ham lige. Det er noget strategi, det der. Mhm. Hans ven kommer nu. Det er måske ikke hans ven. Han er død. Nice. Enden af skibet, der kan du mine to steder, hvor de giver 100 hver. Og så alle master, hvis du den nederste del, der skal du bygge over, og så mine sådan lidt over den. Nå ja, wow. Wow. Kan man få mange mat. Det tror jeg ikke. Selvfølgelig har de. Ja. Åh, de ramte mig også. Okay, fedt. Why not? Ja. Fordi det blev to drumgun, jubi! Jeg har også nok en hernede. Ja, jeg vil gerne op og Mercedes kom op. Han har så lidt liv, han er lige der. Åh, for fanden. Nice. Det var din match, jeg havde. Han er skjold. Det er lige. Ja. Nej, en til at stink. Der er nogen, der ikke stinks. Oh, hvad? Rigtig. Okay, han har fundet. Han har fundet rigtig mange. Det er lige brugt en shadow. Har han brugt en shadow? Ja, yeah, men jeg ved ikke, hvor han endte. Endte der noget. Han er nede i huset. Okay, what? Okay. Det er flere stings, what? Wow, okay, okay, de to på mig. Ja. Yeah. Hey, no. Jeg troede, det var dig. Nope. Okay, hvor mange har de 12 stings eller sådan noget? What the fuck? Jeg tror, jeg tager min toxic emotes frem, og så er jeg bare Mr. Toxic i dag. Uha! Altså,
Ninja-style. Jeg gider, ja. Altså, jeg er på det plan nu, ikke også? Mm-hmm. Nu har jeg tiltet så meget over det her spil og den nye update, at nu gider jeg ikke at bruge mere energi på det. Nej, jeg kan godt forstå det. Så det er sådan, nu er jeg fuldkommen ligeglad. Nu vil jeg bare tilte andre. Mm. Så jeg har taget eldansen. Ja. Og så hver gang jeg får en kill, så er det bare el, og så er det til. Og så når du fejler, så bruger jeg den her. Nu skal jeg lige finde den. Hvor er den henne? Hvor er den der? Sådan. Ja, ja. Præcis. Den ene har ikke mere shield. Han er lortet. Må jeg gøre den ikke. Det får jeg ikke lov til. Er den nok? Er det sjovt nu, var? Nej, det er det nok ikke. Kæft, de er mange masser allerede. Åh, oh, kæmpe KS. Åh, så what the hell? Wow. Ips, der ramte 27. Ej, det kan bare så løbe. Jeg ramte den 100 eller et eller andet. Er de gået ned i byggehuset her? Hvordan er de gået ned? En her er mig. Han er low. Den anden er også low. Fed. Oh, wow. Du snupper dem alle sammen. Ja. Nice. Sådan er jeg. Fed nok. Inde på Riz herovre. Oh, watch it. Okay. Wow. De er begge to low derovre. Dem går jeg slår og nakker. Ja, der var lige en, der læser ham. Ja, det var ham fra siden. Dem, ja. De er begge to low, for den ene er lige blevet Rizet. Okay. Sådan, de er døde herovre. Fuck, jeg hader det her spil. Hvad så, når du kram? Wow. Men man kan ikke ramme den der. Nope. Han lander der og er nok til at læse os. Åh, ja. Ja, jeg er død. Han er low. Han er rigtig low. Han er død. Nice. Han er 0 kills. Jeg er 7. Ja. Ej, jeg kunne så også en af dem. Det jeg kender igen. Det var ikke lige klar, han var så low. Så er nok en over nordvest over i zonen. Han Svend prøver at gå over Riz. Nej. Drabte en hernede vest. Nice. Knakte en, knakte en. Der er en tilbage. Okay. Ja, han er herhen. Han er skjold. Nice! Mit første kill, mate. Men hvilket kill? Hvilket kill? Det er vigtigste kill. Det er vigtigste kill. det er så random, det spil her efterhånden. Og jeg fik 10 kills, det var en udmærket en. Nu bestemmer du, hvor vi skal lande. Så lander vi... Landede vi ikke Mega Mall før? Nej, det var ikke der. Vi landede Happy. Nej, der landede vi Happy. Altså, Happy. Giv mig en shotgun, der var ikke nogen shotgun. Fuck, jeg fik ikke nogen på den trap der. Åh, oh, shit. Den der AK, den kan man ikke tage. Altså, den kan man ikke bruge, jo. Man, ikke, nej, ikke close. Man kan ikke bloomfight, men den er så random. Der er sgu da en hernede. Okay. Der er en bold. Der er en hernede med mig. Han blev med at gå i min stink. Hvem blev han af? Ej, der er en mere. På begge to lige love. Ja, kom. Vi rykker med. Ja, de er begge så low. Hvordan er han ikke død endnu? Han er nede i lavaen. Ja, han nok. Han spiller den her med at ramme en del, men stinker også. Jeg ved ikke, om han har skjold. Hvordan kommer jeg op der? Han er død. Men bruge den her, skal man så bare... Der? Nej. Der er også den lille derovre. Jeg prøver lige at tage Twitter, om der står noget. Au. Oh, fuck, er der folk? Shit. Ja, er der folk. Åh, hvor er lavaen irriterende! Mhm. Jeg er lige ved noget, mate. Hvor er han henne? Nå, okay, der er to mig og mig, okay. Ja, shotgunen er stadig random. Ui, ja, du er tæt på. Er der nogen der her med mig? Ja, jeg kan prøve
at komme over til dig. Så. Jeg ved ikke, om jeg kan, for der er sådan lige foran mig. Nemlig. Der er en med. Jeg prøver at komme. Hvordan har jeg gået? En nok, den er low. Nice. Ja, fik ham. Her er han. Nej. Ja, lad være med at skyde på. Han er one-shot, han er one-shotted. Ja, lad være med at skyde på ham. Eller ham. Ram ham to gange igen. Han er min. Ja, du får ham. Du kan have lov. Hvor meget liv har han? Endelig, så får jeg knocket ham. What? Det er en speciel dag. Endelig fik for en dog det kill, han har lindes efter. Men det var da helt sindssygt, så mange gange jeg har ramt ham. Jeg prøver at komme op på... Oh, fuck, launcher. Nej. Ah, det er... Oh, what? Oh, ja. Attacken er så meget bedre end alt andet. Ja. Det er et spændende job at følge mig rundt i landet. Jeg er sikker på, at det er en once in a lifetime mulighed, hvis man garanterer, at arbejde med stress og glæde. Once in a lifetime mulighed. Yes. Pas på, der er en. Oh, fuck. Jeg hader bare, når folk de smadrer ens ting i lobbyen. Åh, undskyld, værsgo, værsgo. Så kommer der... Det var mig ikke. Hey. Ej, hygger mig. Så har vi det sjovt igen, hva'? Så godt. Wow! Nu skal der nogle mats. Når man driller mig i lobbyen. Mhm. Men jeg har også dårlige minder med det her sted, faktisk. Nå. Fordi jeg kan huske en gang, mig og min ven, vi fandt en lille ven, eller en guldvendingmaskine. Men det var sådan, dengang var det sådan en heavy shotgun og en skar, man kunne høre. Og det ville vi begge to gerne have, men det ene var fra metal. Så vi smadrede hele taget på hovedbanen. Wow. Og så gik det... Da vi kom væk herfra, så gik det 2 minutter, så døde vi. Så vi har spildt i vold lang tid. Og går smadret alt taget. Og det giver bare ingen match. Det er det værste af det. Han har ikke noget liv. Han har en ven også, tror jeg. Nå, det er ham der. Okay, det er ham. Go! No, get him. No. Nice. Der er nogen, der lige rebootet ud, så. Men hvor er den vane af hende? Den er lige hernede. Jeg er lige nede under os. En har intet liv. Okay, kom. Hvor er det? Lige nede. Lige ved mig. What? Hvordan kan det ikke ramme? Og I samme skin på, I døde. Den ene har ikke mere skjold. Men du hvor? Du kan tage ham den anden, han har ikke bare liv. Så bytte købmand. Ah, igen! Jamen, så går du bare, det var sådan, det, hver gang jeg siger det, så det var sådan, så skifter du bare sådan lige meget, så skifter du bare det fordi, target. Det er fordi ham, man, han har ikke bygget bag sig, så kunne jeg skyde frit på ham. Nej, det er svært nok, men det var bare meget sjovt, at det passer hver gang. Mm-hmm. Wow, jeg er low. Han er en af low. Lame. Ja, der er 3 i vejen, så jeg kan og så er nogen, så er nogen op og skyder også. Ja, den, de er begge to meget low, men der står et hold og læser op sydøst også. Ja. Han er nok, han er. Han har... What? Han har fået skjold og en shotgun! Han har fuld... Fucking skjold! Han har fået en blå tag også. Jamen, stopper det! Au. Why? Fik du dem begge? Ja. Damn. Hvorfor kan ikke... Sådan der. Hvorfor? Jeg kunne ikke det. Det ved jeg da ikke, hvorfor han er så heldig. Vi er lige landet, og jeg får fuld skjold. Altså, jeg laser ham. Ja, ikke det. Ja. Where are you at? Han kist. Han er her. What? Han er død. Nice. Okay, han skader mig med den nye shotgun. What? Og min skader var ingenting, jeg har vundet. What? Hvorfor kan jeg ikke? Oh, det er en væg. Fordi han er... Åh, men altså... Vold! Kæmpe først. Nå, så kommer der et andet hold! Jamen...
my god, man. Ja, det er selvfølgelig vildt. Game. Ja. Og det er ham, der kommer. Nej, der. Åh, selvfølgelig, så har de en drum gun. Åh, men så står de begge to, men... Jeg hader det her lortespil. Det er så skrald. Og jeg hader det. Hvad er den? Nice. Ja. Så er det loot. Kæmpe third party. Yep. Jeg hader mig selv. Ja, men andre gør det, så må man også godt selv. Måske den, jeg prøver at bruge den der reboot ved noget. Hvad? Hvad er det, vi laver? Jeg ved heller ikke helt. Ja, der var noget at bruge den. Hvorfor skyder de mig hele tiden? Det er det irriterende. Nok ved noget ved reboot ved. Nice. Det var ham, der ikke var rebootet. Men jeg kan ikke nå dem herfra. De ikke... Der var lige ud der. Jeg lukker mig selv inde. Så får han mig i luften! Jeg hader det her spil! Hvor fanden er han? Okay, jeg er ingen idé, hvor fanden han bliver skudt fra jer. Åh, nu er der skudt bagfra. Ja. Prøv at se om du kan heal. Jeg får ikke lov til her. Det får jeg ikke lov til. Hold køb. Ja, nu prøv at udrigtig gear. Så tag på. Åh, oh, nice. Bare sæt dig, og så begynder at pop. Ja. Wow. Selvfølgelig finder han den. Ja. Oh my god. This game is so stupid. Den ene er laser. Jeg er godt på taget. Det var ham, der lavede laser mig. Nej, det var det ikke. Han er fuld HP. Jamen. Jeg har ikke flere mats. I lå. Ja, de døde hende. Fik du dem begge? Ja. Ja. To mand. Jeg kan se, hvor de er henne. Vi bruger den igen. Hvor fanden er de henne? Oh my god, de er så træls og spæk. En er nok. Nice. En han er her. Han kørt, han low. Fed. Ja, okay, han er kæmpe laser. Han var alene, tror jeg. Ja. Hvordan kan han ikke dø af det der? Ja, jeg har den på med. What? Hvad? Ja, ingen idé. Hvad er sådan en anden, der... Jeg gider ikke det her spil. Jeg står med ham sammen med de der granater. Hvordan kan han ikke dø af dem? Ingen idé. Og jeg kan ikke se en skid på grund af det der. Jeg har lov til det her. Nope. Men jeg gider ikke. Det var jo en offer. Det kan jeg simpelthen godt forstå. Ja, det er lort at spille. Ja. Hallo, mate. Hvad har jeg gjort dig? Wow. Front move alligevel. Ja tak. Lad mig lige få den her, du. Altså, han keder sig da. Men så må jeg finde, hvor man er. Hallo. Urban? Nej. Hvad er han? What the fuck? Okay. Oh my god. Der var en mere, jeg skulle have i de der faktisk, nu jeg tænker over det. Between Pirate Camp, Broken Battle Boss, hvor den her, den er her et eller andet sted. Og en respawn van. Den var her et sted. Prøv at kigge her omkring. Man kan høre den, når jeg kommer tæt på den. Nej, der! I found it!
Så det er mig, der får killet. Nej, selvfølgelig ikke. Hvorfor skulle det dog være der? Fucking... Den skader ingenting. Oh my god. Hvis man skal have en chance for at vinde sådan nogle games her, så skal man camp, ligesom alle andre gør. Og så stå og skyde på folk. Er der en bjørn? Og det synes jeg ikke, det er særlig sjovt, men det skal man altså. Nu gør jeg ligesom de andre gør. Sorry, buddy. Det er selvfølgelig lidt. What? Okay. Gumgun, det er slet ikke OP, jeg fucking hedder Gumgun.